Det er sådan, at cirka 1 ud af 5 voksne danskere lider af kroniske smerter. Og vi ved rigtig meget om smertesystemet hos rotter, men vi ved ikke ret meget om smertesystemet hos mennesker. Så derfor har vi byttet rotterne ud med mennesker, og vi udfører smerteforsøg på mennesker. Smerten er jo en subjektiv oplevelse, en oplevelse, der er forskellig fra person til person. Vi ved også, at måden på at udtrykke smerte er forskellig fra kultur til kultur. Nogle skriger, nogle bider tænderne sammen. Men for os som smerteforsker, så er det jo ikke godt nok. Vi vil gerne sætte tal på, vi vil gerne vide, hvor stor og hvor stærk er smerten. Siger du til, når du mærker en ændring i smertefølsomhed? Vi prøver at tage de metoder, vi kender fra rotterne til at måle smerter. Vi prøver at overføre dem til mennesker. Vi prøver at sætte tal på smerten. Vi kan eksempelvis se, hvorledes reagerer hjernen på smerte. Vi kan se, hvor meget skal der til, for at folk reagerer på smerten. Og al den måling af smerte kan vi anvende til at opnå større erkendelse, til at vide mere om smertesystemets funktion. Da jeg læste neurobiologi i London, arbejdede vi meget med musklerne og deres funktion. Jeg fulgte også forelæsninger af, blev afholdt af pioneren inden for smerteforskning, Pat Wall. Og han sagde altid til slut i forelæsningen, vi skal forstå smerten bedre, vi skal udvikle metoder, der kan måle smerter hos mennesker. Og det blev jeg altså meget fascineret af. Den fascination for at måle smerter har efterfølgende ført til, at jeg har opbygget verdens største smertelaboratorium her i Danmark, således at vi kan opnå ny erkendelse omkring smerterne, til gavn for de mange patienter, der dagligt lider af kroniske smerter. Som smerteforsker skal man være opfindsom. For nylig sad jeg flyet til New York, hvor man får udleveret sådan en lille klemme til at sætte servietten fast med, og inden jeg havde set mig om, havde jeg jo selvfølgelig fået den sat fast i øreflippen i stedet for, og fandt ud af, at det genererede en meget intens smerte, som jo nu efterfølgende har medført, at vi har udviklet en teknologi, der baserer sig herpå. Vi kan måle den type smerter kvantitativt. En anden eksempel er, at hvis man bider i chilipeber, så ved vi jo, at det brænder og sviger. Den observation har også medført, at vi har udviklet en ny teknologi, hvor vi sprøjter lidt chilipeber ind i huden eller i musklerne. Og faktisk har det medført, at man i dag er i gang med at udvikle lægemidler, som specifikt angriber den type smerte. Det vigtige er jo at lave de her metoder så præcise som muligt, og den skal kunne gentages dag efter dag. Samtidig vil vi gerne kunne aktivere specifikt forskellige strukturer. Det kan være huden, eller det kan være musklerne, eller det kan være leddene. Og vi vil gerne kunne gøre det dag efter dag på den samme måde. As soon as you feel that the pressure becomes painful, you should press the bottom. Og så skal det være sådan, at vi ikke skader vores forsøgspersoner. De skal jo gerne komme tilbage en anden dag til et andet forsøg. Det vi troede var jo, at smertesystemet var et fast opkoblet system, som en telefoncentral med røde ledninger, gule ledninger og grønne ledninger, og vi skulle aftaste information i de ledninger. Men vi har fundet ud af, at smertesystemet er meget mere komplekst. Det kan undergå forandringer, det kan omkodes. Og det, at smertesystemet kan omkodes, betyder, at vi får en overfølsomhed i smertesystemet, at smerter kan brede sig ud til større områder, at det, at du bare berører huden eller musklerne, gør ondt. Fascinationen ved at være smerteforsker er, at vi graver dybere og dybere ned. Hver gang vi graver, får vi ny viden, men der opstår også nye spørgsmål. Mit håb er, at al den viden og al den forskning, vi har gennemført, vil resultere i bedre medicin til de mange, der lider af smerter.